Hej YouTube, og det er mig og Malte, der filmer. Og jeg lægger næsten ikke. Eller jeg lægger lidt, det er i hvert fald ikke meget. Og vi spiller ind på en server. Hvad det hedder... lige 2 sekunder. Hvad? Hej. Hej. For jeg sidder altså lige og optager. Optager du? Ja. Jo. Ej, det må jeg lige leve med derude i YouTube. Ja, som for eksempel når vi skal lige ud og tisse og det der. Har du? Ja. Jeg bruger bare min jernhakke nu. Jeg har alligevel så meget jern. Og ja, i YouTube, hvis I tænker, hvorfor har du så mange økser og sådan noget. Det er fordi, jeg skriver kit tools, fordi jeg havde lige nogle jernhakke lige før. Men det er min første episode på min nye kanal af Minecraft. Øj, shit, der var lava, mand. Ja, Malte spiller med TetchPay. Og han kan desværre ikke lide film. Fordi den er fin nok. Han har bare mange ting inde på den. Nej. Men hans computer, og plus at du har ikke noget til at optage med, har du? Han har ikke lige noget, han også... Hvad mener det? Nej. Malte, kan du skrive skråstreg home? Okay, fordi så jeg skal lige op i home, og jeg har ikke lige sat home. Hedder det ikke skråstreg ZF home? Hvad, man kan tilbage til sig selv. Sådan der. Og ja, det her det er vores home. Og vi har slet ikke lige griefet ham derovre. Ja, han fandt det. Og det vi finder, det griefer vi. Wow, han havde mange ting. Er det alle de ting, han havde, eller hvad? Ja. Men... Hvad? Jeg er level 7. Men jeg gider ikke lige en chart noget, når jeg er så lille her. Hvis bare man kunne gemme sine levels. Sådan når man døder det, så man ikke. Ja, vi har mange seeds, mand. Jeg går lige ud og smækker dem ned i farmen. Det er nice, du har lavet en mur. Og så er det bare sådan en lille hul, man kan gå ud af. Altså, Malte, hvordan vil du have, man kommer ind, eller ud, ind og ud af muren? Skal vi simpelthen... Jeg tror, jeg graver et hul ned under jorden, så man kan komme ind og ud. Så kan vi bare lige sætte en blok for, eller sådan noget. En dirt blok. Hvor var det nu, vi havde farmen? What? Nå, det var det der hus over. Det var herovre. Jeg er ligeglad med, der er 3 der. Ja, altså, jeg kan jo kun optage 10 minutter. Ja, det er fordi, jeg bruger Bandicam, fordi jeg gider ikke betale penge for at optage. Men så er det jo det, jeg får penge for at optage, altså. Hvis jeg får 1000 subscribers, det er jo, jeg ved det ikke, og jeg er også lidt ligeglad, fordi at jeg optager for sjov, for at gøre folk glade, og så de har noget at kigge på. Men der var lige en ting.
Jeg skal da finde nogle zombier. Kan man ikke skrive skråstreg kill? Og så dør man. Okay, Malte, du skal lige komme op og nakke mig. Nej, jeg har jo mange levels. Og jeg går ud og nakker en zombie. Det irriterer mig, jeg kan ikke løbe. Nej, Creeper, du skal... Den ødelagde lige min farm. Det gjorde den bare ikke. Der er et skelet med armor. Nej! Hvad skete der? Der er et skelet med enchanted bue. Shit! Ja, jeg filmer stadigvæk. Kæft, irriterende, de der lorte som... Au, den skader den der. Shit, den skader, man. Det der sygt. Hold kæft, det skader det der skelet. Au. Det er da utroligt, mand, så meget den skader. Kan jeg nakke den igennem den der? Så smider jeg bare mit sværd. Det ved jeg ikke. Mand. Har vi ikke noget kød? Okay. Shit, der var en creeper, mand! Der var en creeper, der stod lige uden for døren. Jeg skal lige skråstrege væk. Kæft, man, der var en creeper, den stod lige uden for døren. Jeg tænkte bare, what the shit? Så bare sådan en creeper. Shit! Det er da utroligt, man. Shit, der er 2! Vel, der giver du lige en hånd. Men jeg har ingenting. Nu dør jeg. Jeg dør. Jeg har et halvt hjerte. Fuck. Jeg dør nu. Jeg dør. Jeg dør hele tiden. Skråstreg væk. Jeg nakker næsten skelettet. En af zombierne har taget mit sværd. What, den skader, mand. Malte, han har fået en hund. Og den er mega cute. Så dø, mand! Din lorte zombie. Det var altså ikke dig, Malte. Det var fordi, der er en zombie, der har taget mit sværd. Ja, du er jo også en zombie. Ej. Wow! Synes, det er da helt sygt, så mange creeper der er. Jeg døde bare en creeper. Jeg stod lige rundt i min ting. Og så kommer der bare. Så går jeg bare og hører det der. BOOM! Jeg løber bare rundt og nakker skeletter. Men shit, de skader de der skeletter, mand. Men nu dør den. Jeg fik læderbuk eller lædersko. Bare skal du skråstrege væk. Malte, jeg har fået de der lædersko af et skelet. Fordi den havde armor på. Ja, og YouTube, det må jeg sige, det her, det var det for den her gang, og vi laver et afsnit til, lige om lidt. Og det var den, som jeg nakkede på. Det blev det for den her gang. Vi ses YouTube. Hej hej.